Det er ikke sikkert, at 2,5 timer er ligesom lige med kvalitet. Der er jo sådan en eller anden idé om, når man skal til opera, så er der en en-til-en fortælling. Ikke her. Hvis man skal forny noget, så bliver man simpelthen nødt til at tage det ud af rammerne. Performance er jo kropsliggjorte billeder. Det er en bevægelse fra et sted til et andet. En sammenblanding af forskellige elementer, både komposition og lyd, krop, koreografi, film, natur, scenografi. Vi vælger at sammensmelte til et værk. En kropsliggørelse af opera, faktisk. Ja. Der er faktisk en orkestergrav. Der er sådan et kæmpestort hul, inden du lander på scenen. For ligesom at gå imod den her sådan sceniske behandling af opera, som altid er bigger, better. Stort orkester, store stemmer, store bevægelser. Et håb om at komme ind i noget meget mere sådan intimt og nært. Menneskeligt. But the first thing that happens is that we step this way just to the side. Hvor starter stemmen henne? Altså hvor bor stemmen egentlig? Vi vender vrangen ud på både stemmen og hjem på opera faktisk. And put it down, then this heel comes up. It comes behind this one and changes to this position. Jeg gerne gør operaen en mulighed for at sanse og ikke forstå. Altså måske er de 3 sekunder, hvor man lige blev opholdt, virkelig transcenderende. Det er op til dem. The back. And actually, yes, that's it.